Молекула фильмы представляют. Hey, pas på! Undskyld mig. Kan du se det der hus der? I har fået et stort hul. Det kommer til at koste mange penge for at reparere det der. Så hvad skal vi gøre? Hvad tænker du? Jeg ved ikke, hvad helt vi skal gøre i den her situation. Jeg skal lige hurtigt noget. Så hurtigt bil, jeg kan ikke mærke nogen jul. Joy sidder og kysser hurtigt, hun siger skal stoppe. Farten ikke engang kommer op. Ikke være bange, vi ikke noget til mit blog. Folk sidder, jeg siger fuck yeah. Hypo for blå, blink, lys, politi. Jeg nævner det flere gange, jeg kunne spise den røv som min kage. Hvad så går morgen, smukke? Hey. Hvordan har I det i morgen? Nu skal du høre, vores morgen var rigtig god, og vi gik også en morgentur, ikke? Det kan man godt sige. Er du min lille frækket? Jeg hørte, hvad jeg sagde før. Du skal lave lektier, men lad os lige gå herind. Kom ind.